Jeg var på barsel, og så synes jeg egentlig, at min hverdag var fyldt nok med at skifte bleer og gå til mødergruppe og drikke kaffe og se Netflix. Og så tænkte jeg, at jeg kunne da egentlig godt lave memes. Mit navn er Anna, og jeg har lavet over 1000 memes. Så startede jeg den her Instagram-profil, Fantastiske Forældre, som egentlig skulle være en meme-profil, der kun var henvendt til forældre. Men jeg fandt jo hurtigt ud af, at mit liv havde mange flere aspekter, som ligesom også kunne overføres til memes. Det memes, det kan, det er ligesom, det kan binde os sammen, at vi kan grine på tværs af kulturer og holdninger. For eksempel, når jeg opstiller de her Jylland versus København, hvor vi ligesom kan grine af hinandens kulturer. Et af mine mest populære memes, det er en billedrække med nogle politikere og Søren Brostrøm, som skal forestille en Snapchat-gruppe, hvor de ligesom diskuterer de her nye coronarestriktioner. Det kom rigtig meget bag på mig, at det kunne skabe så mange likes og kommentarer. Jeg tror, mange finder de her memes sjove, fordi de ligesom omhandler en alvorlig situation, når man ligesom laver det satirisk. Og jeg tror, der er mange, der har behov for at ligesom kunne grine af den her situation også. Når et opslag det når så mange likes og kommentarer, så har det selvfølgelig stor betydning for mig. Det betyder måske, at jeg kan være med til at sætte en dagsorden. Nogle af de memes, der har skabt mest debat på min profil, det er memes, der omhandler antivaccination. Det er et emne, der er personligt meget vigtigt for mig, fordi jeg læser medicin. Og det er en debat, jeg glædeligt tager, netop på grund af, at der er så meget misinformation på internettet. Det kan være enormt svært at lave memes, især i 2021, fordi mange af mine memes er netop baseret på, at man generaliserer. At man tager et eller andet stereotyp, og så laver man et billede af det. Og det kan være enormt svært ikke at fornærme nogen. Men min generelle opfattelse det er, at 99% de synes, det er mega fedt. Jeg har tidligere lavet en starter pack, som skulle forestille et single mandehjem. Og der er blandt andet et Barcelona-sengetæppe, og der er det her ventrineskab fyldt med alkohol og den billigste shampoo fra Rema 1000. Og jeg oplevede faktisk, at der var en følger, der henvendte sig til mig med de her videoer af hans hjem, hvor man ligesom kunne se, at det en til en passede med, hvordan hans hjem så ud. Og han var sådan helt, jamen, har du været inde i mit hjem, eller hvordan ved du det her? Og han var også single, så det fik han også lige nævnt i videoen.